Forår. Solen skinner fra en blå, blå himmel, som var det sommer. Sikre forårstegn. Solens lys og varme lokker folk ud i gaderne, på caféer og andre solrige pletter. Nye spirer er på vej op, og forårsblomsterne er her. Træerne spirer også. Her er det hassel. Fra de bittesmå blomster på raklerne spreder sine pollen ud. Det medfører irritationer hos mange mennesker, og de får høfeber. Mine høfebersymptomer er kløende øjne, der løber i vand, næse, der klør og bliver snottet, heftig nys og ekstrem lysfølsomhed. Det værste høfebersymptom er dog mangel på energi og irritabelt humør.